Ja, så kører vi. Annika, skal vi ikke kigge dernede? Jesus. Ej, nej, hvor er du lækker. Nej. Spis det, Simon. Spis det. Simon, spis det. Okay, så Mina. Ej, det er ligesom en dårlig pornofilm, var det nice? Og så snav hinanden. Yeah! Op i næsen! Ej Simon, du er virkelig labersag. Det har du altid været. Mina! Ej Simon, jeg kunne virkelig godt. Jeg kunne virkelig godt. Ej, hvor er det lækkert. Jeg kunne også godt. Det er til faldet. Det er lækkert. Balls deep. Der er pære til stede. Simon. Bid i den. Nu kan I føle, hvordan vi kvinder har. Var det nice, mand? Ej, prøv at gøre det. Ej, bid med den pære der. Mina, det lyder lidt som om, at det var en bid i den. Jeg kan ikke se noget. Ej, hvor du smiler. Hvor er det fucking nasty. Ej, så Simon, jeg henter lige noget papir til dig. We love it. Kan du trykke mig lige sætte hår med det her? Helt sikkert, man. Synes lige nu ikke, jeg har sådan et gråt filter ude på mine øjne. Og det er rigtig fedt. Og dit hår er også godt. Fuck det nice. Og dit mave? Nej, Mina, din bøsse. Mig? Kan vi ikke tage noget nyt? Hey, den er her. Okay, nu er det fucking Minas tur. Nej. Skal vi tage? Tør vi op? Nej. Mina. Arne og Jan og sådan noget. Hallo, det er altså, Mina. Du fik lige tutten, mand. Jeg skriger så højt jeg overhovedet kan. Okay, Simon, hold hende for munden. Jeg skriger. Ja, så kører vi, mand, Hold, kør, hvad hedder det? Ej, Mina. Mina, sådan er det, når man putter det i Simon. Mina, det er karma. Har du set Simon? Jeg har ikke set mig selv, så jeg tror jeg ikke, at Simon. Var det nice, mand. Nej, det er fucking lækkert. Ej, har du så meget hår på mig, Halsen? Fuck, du da. Ej, jeg har så det øjet. Ej, du da. Mina, jeg har det begge øjne, mand. Nej, jeg har det meget med Halsen. Mina, kan du smile? Kan jeg puste? Du har min næse på, Anton. Ej, fy for helvede. Mina. Det var sjovt. Fanden, mand. Ej, var det Ej, glæder. kan jeg gøre... Prøv lige at se. Kan jeg gøre til min halskede? Ja. Gør det med øjet. Du er skidesød. Simon? Nej, Ole. Nej, hvad? Hun kan ikke finde rundt Jeg i hedder navnet. Ole. Og han hedder Simon. Ej, I samtidig. Det er noget. Ej, helt ærligt. Mina, opfør dig ordentligt. Simon, skal du ikke i bad i dag? Mina, opfør dig ordentligt. Ej, det er fandme ulækkert. Prøv at jeg siger det til dig, opfør dig ordentligt, ikke? Ja. Okay. Tag det stille og roligt. Træk vejret. Og så går Mark. Var der ikke andet end pære? Ole, jeg går aldrig mig. Nej. Men jeg kan godt lide røve mig selv.
Undskyld. Simon. Hvad siger du, Simon? Må jeg ikke godt tage mit halsbånd? Nej. Okay, du må godt tage mig om mine fucking hænder, hvis jeg bare får lov til mit halsbånd. No way. Ja, ej, Ole, du er bare... Simon? Ej, er I ikke færdige nu? Nej. Hvor er det? Okay, Jeg har stadig ikke prøv fået at slippe. Ja, det troede du. Okay, den tager 5,5 minutter, den her video. Du er bare... Bommel. Stina har svaret. Hvad har du sagt?